Jeg har i min rådgivning af forældre til børn med angst mødt rigtig, rigtig mange forældre, som ikke har kunne få den rigtige hjælp til deres barn, der har angst, som ikke har kunne få en hurtig hjælp til deres barn, der har angst. Og jeg synes, det er så frustrerende, at det ikke kan lade sig gøre at få den rigtige hjælp hurtigt nok, eller at det overhovedet ikke kan lade sig gøre at blive forstået i det her system, som måske sætter nogle kasser op, som ikke lige passer til de her børn, og som i hvert fald måske ikke alle sammen har forståelse for, hvad det er, der er på spil, når et barn har angst. Så for mig vil det betyde rigtig meget, at de her forældre, som jeg møder, og det, at jeg selv kunne have fået hjælp, vil virkelig have betydet rigtig meget. Så det er virkelig mit store håb, at der kommer mere hjælp til familie og til forældre og til børn, der har angst inden for livet.